Jeg vil bare gerne sige undskyld, fordi at jeg ikke har lavet min video, som jeg lovede jer. Det er fordi mig og min bror. Mig? Vi har aldrig klaret alle verdenerne. Og alle stjernerne. Og så skriv I bare kommentarer, hvad I gerne vil have, for eksempel. Altså ikke sådan få, men Eller vil gerne se. vil vise. For eksempel nu Super Bros. Banerne. Eller hvad vi skal lave, når vi mangler idéer. Så hvis I gerne vil sende det ind, så vil det være dejligt, tak. Og så vil jeg bare gerne sige, vi ses. I kan også bare vælge specialiteter, ligesom Jussi-banen. Der er jo mange Jussi-baner, så kan I bare skrive Jussi. I kan bare skrive Jussi. Eller så kan I skrive Boss eller Castle. Fordi Castle, det er den der halvvejsboss. Og så er der den lange, eller den endelige boss, den sidste boss. Husk lige også at sige, hvad for en verden det er. For eksempel første, anden, eller tredje, eller fjerde, eller femte, eller sjette, eller syvende, eller ottende. Ikke 9. De 9. de er virkelig svære. 9. har ikke nogen. Hvad? Har ikke nogen castle, eller slot. Nå ja. Så, Eller luftskib. hvad vil du mere sige? Det er bare, hvis vi spiller 9. verden, så skal jeg altså bare så skal jeg ikke regne med, at vi er sådan vildt gode, fordi det er lidt svært. Og så har vi Naut gerne sige noget. Husk lige også at tjekke min brors kanal ud. Den hedder NimaBD. Og han er god til Minecraft, men husk, mig og Nima, vi er jo brødre, så vi spiller meget sammen. Så hvis Nima eller mig lige kommer ind i kameraet, så ved I, hvad der er sket. Og selvfølgelig, vi er 5 i familien. Min mor, min far, min storesøster og min bror. Faktisk så en 10 minutters storebror, hvis I altså vidste det. Og mig. Vi ses!